En G-dur-akkord skal du tage med din lange finger i tredje bånd på sjette streng, din pegefinger i andet bånd på femte streng, og din ringefinger i tredje bånd på anden streng, og din lille finger i tredje bånd på første streng. Det lyder godt fra sjette streng. Du kan også tage en tilsvarende god G-dur ved at sætte din lange finger i tredje bånd på sjette streng, din pegefinger i andet bånd på femte streng, og så bare din ringefinger hernede i tredje bånd på første streng.